Danmark er jo kendt som et digitalt foregangsland. Stort set alt kører på data og på teknologi i vores hverdag. Men den position, den her digitale førertrøje, den gør os altså også utroligt udsatte. Lige præcis. Cybertrusler er jo ikke længere noget abstrakt spionage, organiseret kriminalitet. Ja, politisk aktivisme, det er ligesom en konstant faktor her i 2025. Husker du det der store angreb mod energisektoren tilbage i maj 2023? Det var altså en ret alvorlig påmeldelse, synes jeg. Det var det bestemt. I dag tager vi så et spadestik dybere. Ned i det her ret komplekse felt. Danmarks cybersikkerhed. Hvilke trusler står vi egentlig overfor? Helt reelt. Og hvad betyder de her nye, ret skrappe EU-regler som Cyber Resilience Act og NIS2-direktivet? Hvad med den nationale strategi? Og den her voksne snak om, digital suverænitet. Det er mange store emner. Ja, det er det. Vi har kigget på en ordentlig stak materiale for dig. Rapporter fra eksperter som Sektor CERT og Center for Cybersikkerhed, CFCS, som de jo hedder. Så er der artikler om EU-lovgivningen, de danske strategipapirer, og så nogle af de her debatter, der kører om digital uafhængighed. Godt solidt grundlag. Ja, forhåbentlig. Målet er at give dig en klar fornemmelse af, hvad alt det her rent faktisk betyder. Ikke bare for staten og de store virksomheder, men for hele samfundet, og ja, for dig som borger. Hvad er de vigtigste ting at ligesom hæfte sig ved i det her virvar af information? Okay, lad os dykke ned i det. Og denne her gennemgang af kilderne, den er jo et præsenteret i samarbejde med www.cesomarketplace.com. Som sagt, Danmark er et digitalt frontløber. Det bliver fremhævet igen og igen, blandt andet i den nationale strategi, men medaljen har jo en bagside. Ja, nemlig at vi er et attraktivt mål. Vores højeste digitaliseringsgrad, den skaber simpelthen en større angrebsflade. Det er uundgåeligt. Okay, så hvor slemt står det til? Hvad siger trusselsvurderingerne? Altså, ifølge Center for Cybersikkerheds seneste vurdering fra i år, så er trusselsbilledet alvorligt. Meget alvorligt. Truslen fra cyberkriminalitet er fortsat meget høj. Og det mest slående er måske, hvor bredt det rammer nu. Ransomware. Altså det her med, at kriminelle låser dine data og kræver løsepenge. Ja, det hører man om hele tiden. Præcis. Og det ramte flere end nogensinde før i 2023. Det er ikke kun store koncerner længere. Det er kommuner, det er mindre virksomheder. Ja, selv den lokale idrætsforening kan blive ramt. Det er på en måde blevet en demokratiseret form for kriminalitet, desværre. Uhyggeligt. Og hvad med spionage? Spionagetruslen er ligeledes meget høj. CFCS peger primært på Rusland og Kina som de mest aktive statslige aktører her. Deres mål er jo de klassiske. Forsvarshemmeligheder, udenrigspolitisk indsigt, kritisk infrastruktur. Men også adgang til dansk teknologi og know-how. Det er sådan en vedvarende, ofte ret usynlig kamp om informationer, der foregår hele tiden. Og så er der aktivismen. Ja, cyberaktivisme. Den vurderes til høj. Det er ofte pro-russiske grupper, nogle af dem med formodet statslige forbindelser, der står bag. De bruger typisk DDoS-angreb til at overbelaste hjemmesider. Vi så det jo for eksempel ramme finans-, transport- og forsvarsrelaterede mål efter koranaffrændingerne sidste år. Formålet er tit at skabe opmærksomhed og forstyrre. Lave støj. Og de destruktive angreb. Dem man virkelig frygter. Ja, truslen fra et decideret destruktivt cyberangreb, den har CFCS hævet fra lav til medium. Igen peger sig primært mod Rusland, selvom et stort ødelæggende angreb, lidt a la det vi har set i Ukraine, nok vurderes mindre sandsynligt mod Danmark lige nu, så ser CFCS altså tegn på forberedelser. Forberedelser? Hvad vil det sige? At der potentielt rekognoseres, kortlægges systemer. Formålet her er måske mindre at larme landet totalt, og mere at skabe utryghed, påvirke befolkningens tillid til systemerne, psykologisk krigsførelse på en måde. Okay, det er et dystert billede. Men midt i alt det her, så vokser der jo også en anden tendens frem. Det her ønske om digital suverænitet. Ja. Både herhjemme og i EU taler man mere og mere om, at mindsker afhængigheden af de store, især amerikanske tech-giganter, Microsoft, Google, Amazon. Det handler om kontrol, om sikkerhed og vel også om geopolitik. Det er helt centralt. Og det er ikke bare snak længere. Det er ved at blive konkret. København og Aarhus kommuner kigger jo aktivt på at reducere deres Microsoft-afhængighed. Blandt andet drevet af stigende licenspriser, skal det siges. Okay. Men endnu mere markant er det jo, at Digitaliseringsministeriet har meldt ud, at man vil undersøge mulighederne for at skifte.
altså fra Microsoft Office og Windows til open source alternativer som LibreOffice og Linux i dele af staten. Det er et stort skridt. Det er det da. Sker det også andre steder? Ja, i Tyskland er forsvaret Bundeswehr ved at skifte til en open source kontorpakke, der hedder OpenDesk. Udover økonomi handler det også meget om den her geopolitiske risiko. En af kilderne nævner en episode, hvor USA's sanktioner mod den internationale straffedomstol angiveligt førte til, at Microsoft kortvarigt begrænsede chefanklagerens adgang til sin e-mail. Hov, vent lige. Gjorde de det? Det påstås i hvert fald i en af kilderne. Uanset de præcise detaljer i den sag, så illustrerer det jo sårbarheden, at man lægger sin kritiske digitale infrastruktur hos udenlandske leverandører, som pludselig kan blive fanget i politiske spil. Ja, det er klart. Men er det overhovedet realistisk for store organisationer, ja hele lande, at skifte væk fra de her dybt integrerede systemer? Kilderne nævner jo også en del udfordringer ved open source. Absolut. Det er ikke bare lige til. Fortalerne peger jo på fordele som kontrol over koden, mulighed for tilpasning, gennemsigtighed og potentielt lavere omkostninger på lang sigt. Men der er store udfordringer. Implementeringen kan være virkelig kompleks. Det kræver massiv oplæring af medarbejdere, som er vant til noget andet. Der kan være problemer med at få tingene til at spille sammen med eksisterende systemer, kompatibilitet, integration. Det kræver ressourcer. Og det er måske sværere for de små. Ja, en Reddit-debat, vi kiggede på, peger netop på, at det kan være særligt svært for mindre udviklere og organisationer at løfte den opgave. Det kræver jo en vis teknisk indsigt og kapacitet, så det er bestemt ikke uden knaster, som man siger. Nej, det er virkelig nogle store strategiske valg med enorme konsekvenser. Og at finde vej i det landskab af muligheder og faldgrupper, det kræver jo et godt overblik. Her kan platformene som www.cisomarketplace.com måske netop hjælpe med at samle information om relevante leverandører og løsninger. For at forstå, hvor konkrete de her trusler egentlig er, så lad os lige vende tilbage til angrebet mod energisektoren i maj 2023. Sektor CERT, dem der overvåger cybersikkerheden i energisektoren, har lavet en ret detaljeret rapport. Og de kalder det altså det mest omfattende angreb mod dansk kritisk infrastruktur hidtil. Ja, det var et kæmpe wake-up call. Angriberne gik målrettet efter en sårbarhed i Syxel firewalls. Rigtig mange af de her energiselskaber brugte netop Syxel til at beskytte deres industrielle kontrolsystemer, altså de systemer, der styrer selve driften af elnettet, varmeforsyning osv. Og det var en kendt sårbarhed. Ja, de udnyttede en kendt sårbarhed, CVE 2023-8271, som Syxel faktisk havde udsendt en sikkerhedsopdatering for måneden før. Men, og det er her, det bliver ekstra bekymrende, Sektor CERT mener, at angriberne muligvis også udnyttede 2 andre sårbarheder. 2 mere? Ja, 2 sårbarheder, som på det tidspunkt var ukendte for offentligheden, såkaldte Zero Days. Og de udnyttede dem tilsyneladende før Syxel selv opdagede og annoncerede dem. Det tyder altså på ret avancerede angribere med adgang til ukendt viden. Wow. Og hvad var så konsekvensen? Fik de kontrol over noget? De fik adgang ind i kontrolsystemerne hos flere selskaber. Det var så alvorligt, at flere måtte koble sig helt fra det fælles elnet og gå i det, man kalder ø-drift, altså køre isoleret. Hvorfor det? For at begrænse skaden og forhindre angriberne i at sprede sig yderligere inde i systemerne eller potentielt lave direkte sabotage. Afbryde strømmen for eksempel. Og hvordan blev det opdaget? Her var Sektor CERTs rolle helt afgørende. Fordi de har sensorer ude hos rigtig mange virksomheder i sektoren, så kunne de se mønstret. De kunne se, at det her ikke var et isoleret tilfælde hos et selskab. Nej, det var et koordineret angreb mod mange mål samtidig. Den der centrale overvågning og den lynhurtige informationsdeling var simpelthen nøglen til at forstå alvoren og reagere hurtigt. Så de slog alarm? Ja, de fik lynhurtigt koordineret en indsats sammen med de ramte virksomheder med Syxel som leverandør og med de nationale myndigheder som Politiets Nationale Cybercrime Center NC3 og CFCS. Og det lykkedes faktisk at få stoppet angrebene, inden de nåede at forårsage egentlige store strømafbrydelser. Men potentialet var der. Det var tæt på. Og ved man, hvem der stod bag? Det er altid svært med attribution i cyberspace, men Sektor CERT er serveret noget interessant undervejs. Noget af den åndssindede trafik kom fra en IP-adresse, der tidligere er set i forbindelse med den her berygtede russiske statsstøttede gruppe Sandworm. Sandworm. Dem fra Ukraine? Præcis. Dem, der stod bag de store angreb på Ukraines elnet for nogle år siden,
Angriberne brugte også en meget stealthy teknik for at undgå opdagelse. Sådan en one-ping-only-metode. Det er vigtigt at understrege, at Sector Sat ikke kan bevise, at det var Sandworm. Men indikationerne, de peger altså i den retning. Okay, det understreger jo virkelig, at den her trussel fra destruktiv angreb, som CFCS taler om, ikke bare er teori. Det her var tæt på. Og det er åbenbart ikke kun hackerne, der lægger pres på. EU skruer også bissen på med nye regler, forstår jeg. Ja, der rulles et helt nyt regulatorisk tæppe ud over Europa lige nu. Det er ret omfattende. Først er der den her Cyber Resilience Act, CRA. CRA, okay. Hvad går den ud på? Alt fra software og apps til hardware og de her smarte dimser, IoT-enheder. Ansvaret bliver i langt højere grad lagt over på producenterne. De skal bygge sikkerhed ind fra starten. Tænk, secure by default. Det skal ikke være noget, man lapper på bagefter. Så det betyder i praksis, at selv udvikleren af en lille app eller producenten af en, lad os sige, smart termostat, nu får et større ansvar for sikkerheden? Præcis. De skal lave risikovurderinger af deres produkt, inden det kommer på markedet. De skal sørge for sikkerhedsopdateringer i en rimelig del af produktets levetid. De skal dokumentere sikkerheden, og de skal rapportere alvorlige sårbarheder og hændelser meget hurtigt inden for 24 timer til EU's cybersikkerhedsagentur, ENISA. 24 timer? Det er hurtigt. Ja, det er det. Og produkterne skal så CE-mærkes for at vise, at de lever op til kravene. Der var en del debat om open source undervejs, men der er lavet nogle undtagelser for ikke-kommercielle projekter og en definition af en open source steward. Men ja, loven er nu vedtaget. Okay. Og så er der NIS 2 og CER-direktiverne. De bliver til dansk lov nu her 1. juli 2025, siger du? Lige præcis. Hvor CRA fokuserer på produkterne, så fokuserer NIS 2 på cybersikkerheden hos de organisationer, der bruger teknologien. Især i en lang række samfundskritiske sektorer. CR-direktivet ser så lidt bredere på både fysisk og digital modstandsdygtighed, resilience, i de allervigtigste sektorer. De her direktiver inddeler virksomheder og organisationer i væsentlige og vigtige enheder. Og det rammer flere end før. 2 er ret omfattende. Det handler grundlæggende om at have styr på sin risikostyring. Man skal have klare politikker og procedurer for at håndtere sikkerhedshændelser. Man skal sikre sin forsyningskæde, altså stille krav til sine leverandører. Og man skal rapportere større sikkerhedshændelser meget hurtigt. Typisk inden for 24 timer for en første melding, og så en mere detaljeret rapport inden for 72 timer. Og så er der kommet et markant nyt element. Ledelsesansvar. Bestyrelsen får nu et direkte juridisk ansvar for at godkende og føre tilsyn af virksomhedens cybersikkerhed. Det er nyt. Direkte ansvar. Hvad betyder det? Og sanktionerne for at leve op til kravene kan være ret store bøder, op til 10 millioner euro eller 2% af den globale omsætning for væsentlige enheder. Og i sidste ende kan myndighederne udstede påbud eller krav driftstop. Okay, det er alvor. Hvordan finder virksomhederne ud af, om de er omfattet? De skal selv vurdere det ud fra kriterierne i loven. Der er et selvvurderingsværktøj på vej for myndighederne, det nye Ministerium for Samfundssikkerhed og Beredskab, MSSV, og CFCS arbejder på det. Og så skal de registrere sig senest 1. oktober 2025. Okay, så for at opsummere det her samspil. CRR stiller krav til sikkerheden i selve teknologien. Vi køber softwaren, hardwaren. Korrekt. Ja. Byggeklodserne, kan man sige. Og NIS 2 og CER stiller så krav til, hvordan de kritiske organisationer bruger den teknologi sikkert og robust, og hvem der har ansvaret i sidste ende. Helt rigtigt. De 2 regelsæt supplerer hinanden for at løfte det samlede sikkerhedsniveau i EU. CRA sikrer byggeklodserne, NIS 2 og CRR sikrer, at huset bygges og vedligeholdes forsvarligt. Det lyder som en kæmpe opgave for rigtig mange virksomheder at leve op til alt det her. Det kræver jo ressourcer og viden. Det gør det utvivlsomt. Man kan jo forestille sig, at platforme som www.sisumarketplace.com netop forsøger at skabe et overblik over de værktøjer og services, der kan hjælpe virksomhederne med at navigere i de her nye, ret komplekse compliance-krav. Og mens alt det her om regulering og trusler kører, så raser der også en anden, meget principiel debat i EU, den om kryptering. Det her forslag, der populært kaldes chat control. Ja, det er en virkelig betændt sag. Kernen i forslaget er jo at kræve, at tjenester som WhatsApp og Signal skal scanne indhold, også i end-to-end krypterede beskeder. Scanne krypterede beskeder? Hvordan? Teknisk set vil det kræve, at scanningen sker, inden beskeden bliver jo krypteret og sendt. Altså på afsenderens enhed.
Formålet er selvfølgelig at opdage og stoppe spredningen af materiale relateret til børnemisbrug, CSAM. Et uomtvisteligt vigtigt formål. Men modstanden er enorm, ikke? Jeg læste, at det danske EU-formandskab pressede på for en afstemning sidste efterår, men det møder stor kritik. Massiv kritik. Fra alle sider stort set. Hundredvis af kryptografi- og sikkerhedseksperter advarer i åbne breve. De siger, at det teknisk set vil underminere hele ideen med end-to-end kryptering. At det reelt vil skabe bagdøre. Bagdøre? Ja, altså svagheder i systemet, som ikke kun myndigheder, men også hackere og fjendtlige stater vil kunne misbruge. Argumentet er, at det simpelthen vil svække sikkerheden og privatlivet for alle, fra politikere og journalister til helt almindelige borgere. Firmaerne bag de krypterede tjenester som Signal, WhatsApp, Tutamail er også gået ekstremt hårdt imod. Signal har direkte truet med at forlade EU-markedet, hvis de bliver tvunget til at bryde deres krypteringsløfter. De vil hellere trække sig ud end at scanne. Det siger de. Bekymringerne går også på risikoen for masseovervågning og fejl. Altså at AI-systemerne, der skal scanne fejlagtigt, vil markere helt lovligt indhold som problematisk. Falske positiver. Danmark forsøgte sig så med et kompromisforslag. Noget med brugersamtykke til scanning af visse typer indhold som billeder og video. Men kritikerne mener, at selv det fundamentalt bryder med krypteringsprincipperne og skaber farlige præcedenser. Puha. Det er den her evige svære balancegang, ikke? Mellem at ville bekæmpe alvorlig kriminalitet, og så samtidig beskytte grundlæggende rettigheder som privatlivets fred online. En debat, der næppe stopper her. Nej, bestemt ikke. Okay, lad os prøve at samle lidt op på det hele. Billedet, vi har tegnet, er ret tydeligt, synes jeg. Et dybt digitaliseret Danmark, som er under konstant pres fra cybertrusler. Ja. Som modsvar ser vi så en oprustning nationalt. Via strategier, der styrker CFCS, investerer i militær og cyberkapacitet, fokuserer på kritisk infrastruktur og CMV'erne de små og mellemstore virksomheder. Samtidig ser vi det her skub mod digital suverænitet, et ønske om at stå stærkere selv, være mindre afhængig af de store udenlandske tech-monopoler. Og oven i det kommer så den her bølge af ret stram EU-regulering, CIA, NIS2 og CER. Den lægger et stort ansvar også personligt på ledelsesniveau, hos både producenter og brugere af teknologi i kritiske sektorer. Og så har vi den her principielle kamp om kryptoføringens fremtid. Præcis. Og der er et par centrale indsigter, man måske kan tage med sig fra alt det her. For det første, trusler, politik og regulering hænger uløseligt sammen. Angrebet på energisektoren viser, at truslerne er reelle og håndgribelige, og det driver jo både de nationale tiltag og EU-lovgivningen. Omvendt er ønsket om digital suverænitet både et politisk mål i sig selv, men også en strategisk reaktion på de risici, som afhængigheden af få store leverandører skaber. Okay, og for det andet? For det andet, virksomhederne står over for en kæmpe opgave. Det er ikke små ting. De skal leve op til nye, skrappe compliance-krav. Ledelsen får et direkte ansvar, de simpelthen ikke kan ignorere længere. Det kræver investeringer i teknologi, i processer og ikke mindst i kompetencer. Og fokus på sikkerheden i hele leverandørkæden bliver helt afgørende. Man er jo kun så sikker som det svageste led i kæden. Ja, det giver mening. For det tredje, valget af teknologi bliver endnu mere strategisk vigtig. Den her diskussion om open source versus lukkede proprietære systemer, som vi ser med Microsoft-udfasningen i staten, den bliver mere relevant. Det handler ikke kun om pris længere. Det handler i stigende grad om kontrol, om sikkerhed, om transparens og om langsigtet robusthed. Kan vi stole på systemet? Kan vi se, hvad det gør? Og hvad betyder alt det her så for mig, der sidder og lytter? Hvorfor skal jeg bekymre mig om NIS2 eller digital suverænitet? Ja, fordi det i sidste ende handler om stabiliteten og sikkerheden i vores helt grundlæggende samfundsfunktioner. Strømmen ved kontakten, vandet i hanen, transporten, sundhedsvæsenet. Det kører alt sammen på de her systemer. Det handler også om beskyttelsen af dine personlige data, både hos de virksomheder, du handler med, og i lyset af den her krypteringsdebat. Hvem har adgang til din kommunikation? Og så kommer det højst sandsynligt til at påvirke din arbejdsplads, uanset hvor du arbejder. Med nye krav, nye procedurer, måske ny træning i cybersikkerhed. Og har vi kompetencerne til alt det her? Det er et rigtig godt spørgsmål. Både den nationale strategi og CFCS peger igen og igen på behovet for kompetencer, både i ledelsen og hos medarbejderne generelt. Og her ligger nok en af de allerstørste flaskehalse lige nu. Vi mangler simpelthen folk med de rette cybersikkerhedskompetencer til at løfte opgaven hurtigt nok. Der er et kæmpe kompetencegab. Så billedet er Danmark og et Europa, der bevæger sig mod et mere reguleret og forhåbentlig mere sikkert digitalt rum,
Men vejen dertil er fyldt med komplekse valg og svære dilemmaer, tekniske, økonomiske og dybt etiske. Det er en omstilling, der berører os alle sammen. Lige præcis. Og det efterlader os vel med den her centrale spænding. Den konstante jagt på balancen. Balancen mellem sikkerhed på den ene side og kontrol, innovation og grundlæggende frihedsrettigheder på den anden side i den her digitale tidsalder. Tanke til dig, der har lyttet med. Et spørgsmål at tænke lidt over. I lyset af de sårbarheder, vi har set som angrebet mod energisektoren, og det her voksende ønske om digital suverænitet, hvilket ansvar påhviler der så egentlig den enkelte borger og de mindre organisationer? Har vi et ansvar for os selv at træffe mere bevidste teknologivalg, stille krav om gennemsigtighed til vores leverandør og styrke vores egen digitale sikkerhedsadfærd? Eller kan vi nøjes med at forlade os på, at staten regulerer, og de store virksomheder holder, hvad de lover? Hvor ligger ansvaret i sidste ende? En god tanke at slutte af på. Tak fordi du lyttede med til denne gennemgang af kilderne, præsenteret i samarbejde med www.cisomarketplace.com.